Alle sammen, og i dag så spiller vi lidt Minecraft med Jonas Super. Og det er Survival Games. Han står derovre som en julemand. Det er mig. Det er dig. Nå, og han filmer også, og link i beskrivelsen til ham. Og jeg har ikke lige nogen intro. Det har jeg ikke fået lavet endnu. Den der har jeg ikke lavet til dig nu. Nej, den har du ikke lavet til mig endnu. Så du er meget smart og gerne må. Hvis du har lyst. Bare Sølleman. Hvad for et spil er jeg i? Google! Jeg er 8! What the fuck? Så skulle du, synes jeg lige, bare følg efter mig. Det er min tvillingebror, ham der er julemanden derovre. Din tvillingbror. Okay, Mathias. Har han gave på hovedet? 2, 1. Begynder vi allerede? Er der kister i midten? Ja, stensvær! Fjer! Dice er der bitches! Jonas, beskyt mig. Hvor er du henne? Jeg har et stensvær. Jeg er imod midten, jeg prøver at få nogle kister. Mathias, Han der står en FK. Mathias, vent, bare kom med mig. Hvor er du? Jeg har et stensvær. Slå mig ihjel. Okay. God start her. egentlig. Jeg fik en fjer, så... Okay, godt nok. Det er fint nok. Sådan der, sådan snakker jeg om. Okay, jeg ser lige, hvad jeg har. Jeg har den der. Nej, jeg tager den der. Og 2 sekunder, Jonas, skal du lige beskytte mig? Ja, så du får lige de her. Jeg er tilbage igen. Og guldsko, de virker bedst. Jeg holder bare en fjer i hånden. Nej, jeg holder ikke noget i hånden, fordi så... Har du ikke nogen hjelm? Nej, det har jeg ikke. Undskyld. Du har mormorhjelm. Det har du fået lidt den. Spiller du med texture pack? Nej. Nå, jeg gør. Jeg spiller med SPHAX Purcraft. Der er en kiste. Jeg kigger. Der lå en iron og en bøf i. Må jeg få bøffen? Ja. Du må godt holde vores mad. Yes, jeg er også sulten, så... Nu er du ikke ligesom Rasmus, der bare døde på alder for... en kiste deroppe. Er der? Nå ja. Jeg går lige ind og kigge i det her hus, der er måske noget. Jo, der er også en kiste herinde. Fedt også. Fedt også. Og jeg får Battlefield 3 i dag. Ej, den er tom. Prøv lige at kigge i den igen. Nå, der er ikke Og en kiste. Og der var 2 æbler, 2 pinde og 2 pile. Hvor fanden gik du hen? Jeg gik over til det der hus, hvor der var en kiste. I det der hus. I den der kiste. Nej, der er det der. Hvis det er ham med et Jeg har fundet... fuck, Jonas, hjælp mig! Hvor er du henne? Jo, der er en efter mig med en stenøkse, og jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jonas, er det dig, der står på bakken der? Nej. Er det over ved de der huse der? Ja, på sådan en vej. Er det ham der? På den der vej der? Ja. Ja, slå mig ihjel! Han har en økse! Godt lavet, Jonas! Kill him! Lag! Super lag! Sådan der, nu er jeg... Nej, kom tilbage, Mathias. Du skal ikke Mathias, vise dig her. Du skal ikke vise dig her igen! Nå, sådan der, han er væk. Okay, godt nok, fordi jeg kunne ikke klare ham. Jeg har ikke så meget liv. Oh my god. Shit. Holy shit. Ham der kan jeg ikke klare. Shit. Jeg har mistet meget liv. Okay. Løb. Han gik vist ikke efter os. Baby, Jonas! Hvad? Der! Ikke med stensvær. Der er han. Jeg tror, han er team. Jeg skal lige have fuld liv, før jeg angriber ham. Okay, det er der. Jeg har næsten fuld liv, så angriber jeg ham. Jeg spørger, om vi skal være team. Jamen, det skal vi ikke, for vi nakker om. Ja, vi nakker om bagefter. Jeg har brug for en split. Sure. Let's play. Sådan der, han må med os, Jonas. Han skrev lige her med. Sådan der. Han har mange ting. Han havde 2 stensvær. Ja. Fedt. Sådan. Batter, bitches! Fuck you! Fuck you, son of a bitch. One, der er han. Han har ikke en chance. Ej, han løber. Lad være. Jeg har ikke så meget liv tilbage. Heller ikke mig, men alligevel. Nej, lad være, Mathias. Jeg vil have en tjej hjem. Nej, jeg har en bedre hjem end ham. Okay, vi skal have fundet noget mad nu. Ja. Jeg har 3 irons. Har du? Ja, og jeg tog 6 pinde. Hvordan oplever du den her? Nå, det er bare sådan en lorte der ikke kan noget. Hvor er du henne? Ja, det der hus her. Kom, lad os gå tilbage til spawn, så jeg kan få mig et ironsvær. Ja. Oh my god, jeg er sulten.
Fuck, så Har du ikke en bøf? Jo, men den spiser jeg. Okay. Nu er der en bil. Det kan være, der er noget ved den. Ja, det kan være. Lad os lige se. Nej. Nej, det var det ikke. Kom, videre. Shit, jeg skal lige have fuld liv, før det er, jeg tør at gå tilbage til Måske er det noget sporet. af den her kæmpe store bil. Kom, Mathias, hvor er du henne? Ja, jeg fandt en kiste. Med rådden kød og en pil. 2 rådden kød og en pil. Jeg æder lige det rådne kød. Og bare lige så stille et stykke tid. Yes, næsten fuld mad. Jeg har fuld liv. Så jeg tør godt at gå tilbage til sporet. Hvis vi finder en iron med, så Så kan vi lave 2 svær. ja. Det er en god start der. Måske vinder vi YouTube. Har du timer på? Nej. Så lang tid vi filmer. Okay, det er bare lidt mere. Hvis det var en halv time, så er det måske ikke så fedt. Jeg glemmer altid timer. Okay, skal vi komme videre i livet? Ja, sådan der. Så stopper min hunger. Der mangler kun 3 hjerter, så... Wow, hvad skete der der? Du må bare ikke dø, så bliver jeg ked af det. Det græder du. Ja, så græder jeg. Er det her Spawn? Ja. LOL, det ligner sgu da det for filmen. Hvad for en film? The Hunger Games. Så er der sådan en krater, hvor der... noget af det første Hunger Games ting. Så var der sådan en krater, de bare stod og smadrede hinanden med mursten. Hernede. Her, jeg har mit egen svær. Der var hjelm og alt muligt shit hernede. Og en bød og kylling. Og golden apple. Må jeg få en af de der bøffer der? Du får din kylling. Og så tager jeg sådan den her jernhjelm på. Fuck, hvor awesome. Må jeg få den der Ja, det var det. anden hjelm? Ja. Så har jeg fuld armor. Yes. Har du ikke noget bridge eller bukser eller noget? Nej, men du må godt få min breastplate. Fedt. Hvor tjekker jeg så? Jeg slår bagfra! Han har også et egen svær. Attack! Dræb ham! Nej, han dræber mig. Hvis jeg har noget sagt. Fuck, jeg har et liv tilbage. Smadre ham. Fuck, hvor du var epic, Mathias. Ja, han har 3... han har et jernsværd til mig. Må jeg godt få noget af det, han... Breastplate. Fik han ikke en breastplate? Nej, men han har nogle bukser til mig, så kan du få breastplaten. Awesome. Okay, er det okay, jeg spiser det? Jeg har virkelig lidt liv tilbage. Ja, selvfølgelig. Jeg har sådan en suppe her, som jeg kan spise, og når jeg mister 4. Jeg har sådan en træøkse. Og så har jeg 2 hvide, og jeg har sådan en fisk. Har du et egen svær? Ja, det har jeg. Og jeg har også nok til at lave guldsvær. Glenn det laver. Hvorfor? Fordi det er stærkere end et jern. Det ser egentlig faktisk godt, men det holder bare ikke så lang tid. Nej, præcis. Det er derfor, jeg skal have... Ej, jeg vil ikke sige, at du skal bruge dit egen svær. Nej, jeg bruger det er bedre i survival games, synes jeg.